Din lille stakkel, sagde den gamle digter, og gik hen og lukkede døren op. Og der stod en lille dreng. Han var ganske nøgen, og vandet drev af hans lange gule hår. Han rystede af kulde, for han ikke kom i, han vist måtte dø i det onde vejr. Душ наших, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Молитву Богородицы Божию, благослови. Тоже хороший, да? Потрясающе. Здорово. Как красиво. Здорово.
Да, я в Москве имею большую мастерскую, 4 метра высоты. Ja, jeg havde en meget stor atelier i Moskva. И там много Det var et helt скульптур, hus med 4 meter til которые loftet. там остались. Но я там в основном занимался выполнением заказов. Der er mange af mine skulpturer, der er blevet tilbage, men for det meste var det bestillingsopgaver i Moskva. Så der var ikke så meget tid til mine selvstændige der. Den tid og det overskud fik jeg her i Danmark, som man kan se her i mit lille kælderværksted. Og siden traf jeg nogle mennesker i Moskva, som arbejdede med smykker, armbånd og øreringe, som de fremstillede i læder. Я тогда обратил внимание, что очень интересный материал, он похож на дерево и вместе с тем очень теплый. Jeg lagde mærke til, at læder lignede træ, men virkede varmere. I Danmark havde jeg ikke de samme muligheder som i Moskva for at arbejde med sten og træ, og jeg opdagede, at læderets smidighed, holdbarhed og mulighed for at farvetone det gjorde det behageligt at arbejde med. Который прочный, хорошо держится, хорошо тонируется, и очень приятно с ним работать. И здесь я нашел... Jeg har fundet en butik, hvor en dejlig ældre dame sælger læderrester, som jeg køber og bruger til at lave skulpturer. Очень недорого, и использую их для скульптуры. Det kommer uventet for mig selv. En gang imellem ser jeg bare noget eller nogen på gaden. Jeg har en serie, som jeg kalder mærkelige mennesker. Jeg ser en mand på gaden, som har bøger alle vegne. De er i hans lommer, under tøjet, i tasken og i hænderne. De er overalt. Det blev til en skulptur, som jeg kalder Den sidste bastion. С большими пакетами, полный книг, и книги у него были и в карманах, и за пазухой, и везде. En anden gang så jeg en lille sjov skuespiller, som sprang rundt, og så opstod skulpturen Manden med ballonerne. Я увидел в спектакле актера, который играл, был очень маленький, смешной, такой толстенький, прыгал, и вот оттуда родилась тема. De religiøse temaer opstår for det meste, når jeg læser. Этого приходит, и поэтому берется тема и делаешь ее. Jeg prøver for det meste at skabe serier, hvor den ene skulptur trækker den anden med sig. Скульптуры из серии одна за другой тянет. Вот, наверное, вот так.
Skal vi skåle? Ja. Tak. Завстречу. På vores leder. Plejer vi ikke at sige strømmen? Zdrugnjem. Tine har lært mange ting. Du begynder at lave noget her i kirken. Altså, at du begynder at lave nogle ting til kirken. Ikke begynder, han er allerede. Han er i gang. Okay. Er de allerede derhenne? Ja. Okay. Han har lavet krucifiks. Stor. Okay. Ja, der skal du komme. Ja. Og så rammerne til ikoner. Og noget som altså, lille bord, hvor der står Så men det vigtigste, den er i stil med den 1800-tallet, da kirken blev bygget. Sergej, alle portrætterne, som hænger der, var de med på din sidste udstilling? Billederne af vores fædre var ikke med. Altså de der? Ja, det er vores fædre. De andre var med. Men det der med det religiøse tema var heller ikke med. Der var engang en udstilling af nogle religiøse billeder i en dansk kirke på Frederiksberg. Og så det blev bidt om. Og så han havde i den stil, der var mange forskellige i virkeligheden. Der er nogle af dem blev købt. Og det er Jakob, som kæmper mod engel. Nila siger, at det billede må du ikke sælge, det er mit. Der er nogen, der vil gerne købe, og jeg siger, nej, den der, den, nemlig den, jeg vil ikke, det skal være for os. Ja, det skal være for os. Det skal ikke sælges. Nej, det skal ikke. Jeg elsker dit portræt der. Ja, i 2005, der han har lavet den, så jeg siger, kan du sige mig på den måde? Nej. Og tiden gik, og når jeg gik over, hvor det fantastisk portræt, nu kan jeg sige det, ja. Fuldstændig skønt. Der gik 10 år, før du kunne lide det. Ja, 10. Ja, det er rigtigt, 10 år. Eller 11 år. Ja. Jeg ventede indtil. Jeg synes. Synes du ser gammel ud da? Nej, ikke på den måde. Det er ret tragisk udtryk. Nej, det er bare en skuespiller. Jeg har altid ville spørge jer, I begge to kunstnere og kreative mennesker, hvordan gør I forhold til at støtte eller kritisere hinanden? Altså mener på det kunstneriske plan, og ikke komme til at fornærme hinanden? Вы пытаетесь не обидеть друг друга. Ja, den allerførste tilskuer og kritiker er min kone. Den allerførste. Når jeg har lavet noget, kan hun sige, nej, det kan jeg ikke holde ud at se på. Min kone kan godt tillade sig at sige sådan noget. Лен, настолько законы одинаковые во всем. Og vi har et fælles syn på kunst, og vi passer sammen som tænderne i et tandhjul. Seriøst? Fuldstændig. Når hun laver forestilling, deler hun det med mig. Og jeg laver scenografi. Og når jeg laver skulpturer, er hun den første, som ser det. Hvis hun siger, det er godt, så er det godt. Men I to mødtes ikke på en måde, der havde noget at gøre med jeres kunst hver for sig? Vores venner. Ja. Ja. Hun var min veninde, og hendes mænd, Sergejs ven. Men det var så en skuespiller og en... Nej, han er også skulptør. Og, ja, og så... Så havde de arrangeret, at I skulle mødes? Nej, men de ville gerne arrangere, men det mislykkedes ikke engang den anden gang. Og jeg slet ikke regner med, at jeg reagerer på det. Sergej slet ikke regnede på det. Men så træffede han og følte med det samme, og det er sådan. Hvornår var det under? Det var i den 11. januar 1998. Ej, så har I lige haft jubilæum. Vi har haft jubilæum 20 år. Skal vi lige skåle for det? Jeg er ikke hun. Hvad er det nu, sådan en hedder? Hvad hedder den på dansk? Nej, vi kalder den forelskede fisk. Den forelskede fisk. Synes du, den ser særligt forelsket? Men det er forelsket. Sig på det, strikker på den. Jamen, sig på hendes eller hans meget menneskelige. En af de sidste værker, Sergej har lavet. Sasha Gente, der stod det.
den er landsbytos. Landsbytos. Og det er, fordi vi har læst en bog om de landsbytos, som i Rusland fra gamle dage, der de var, nogle af dem, selvfølgelig ikke alle sammen, men nogle af dem var profeter. Og jeg har læst en bog, den er ret filosofisk og religiøs bog, om den bog hedder Mennesker fra et omvendt perspektiv. Ja. Som siger sandheden på en anden måde. Ja, som siger det, ligesom det er kanalen af noget, ja. Så det er... Эй, земною ее красотой очарован, Бога просил, чтобы тут для него оживил. Бог упирался, грозил, это что ж за напасти? Мало ли в Греции баб так из камня творит. В горле застряли уже у меня ваши страсти. А ну, черт с тобою, иди, ну иди и бери. Но голова у маэстро совсем уж седая. И если почувствуешь в холоде формы, пенящую буйную кровь, то значит услышим твой зов и молитвы, скульптуры открыта любовь. И в запахе глины, в мерцании камня откроется суть бытия. Болейте скульптуры, болейте скульптуры, болейте скульптуры, друзья. Vi synes, at resultatet er blevet fornemt. For det takker vi billedhuggeren Sergej Bogoslavski og bronzestøber Jørgen Svendsen. Er du til?
Sergej Boguslavski flyttede i 1998 til København. Nu gift med Nila Ramaya, der allerede i 1979 under en russisk teaterturné var hoppet af i Danmark. Som ung rejste Sergej fra sin hjemby Orsk ved Ural til Moskva for at uddanne sig. For selvom hans slægt i flere generationer havde beskæftiget sig med keramik, og der i familien også var kunstmalere og teaterkunstnere, fandtes der dog ingen skulptører. Det, som han fra barnsben havde drømt om at blive. Allerede tidligt i sin barndom havde han kopieret skulpturer efter billeder fra blade og modelleret heltene fra sine favoritbøger.